Ja, nicht ganz Ritter, so der. Ja, ja, like for real, Will you snap? Du hast gewonnen, das Spiel ist wahr, so. Tu mal nicht. Yes. Yes, so. Er hat den nicht gesehen. Wenn ich nicht mehr fertig bin, jo, ich weiß, es ist wieder live, das ist Zeit, Bro. Das ist, ey, ey, Poli, ja, ich kann sagen, du kannst ringen eller sådan noget. Eller, jeg skal, jeg spørger, hvis du vil ringe, hvis det er, men jeg skal kun, hvis du vil. Yes. Yes. Ja, det finder vi skud af. Præcis, same. Vi må også se, når vi skudder live, ikke? Ja, så gør vi det bare en anden dag. Ja, altså, vi må... Ej, du skal lige høre Kisla, mand. Det skal vi altså. Var jeg tænker, at man kan ikke finde tasten på fucking Spotify, fordi det ikke åbenbart ikke så populært nok, what the fuck. Det er magisk, man. Ej, lad mig støde til for sig selv. Yes. Yes, sir. Det er sjovt, ikke? For alle kan bare lide din mor på en eller anden måde. Er det vildt? What the fuck? Se min søster. Ja. More than words.